Hvad vil du opleve på dagen? Jeg vil gerne eksperimentere med energi. Jeg vil vinde skattejagten og få energibomben. Jeg kunne godt tænke mig at prøve en elcykel. Jeg vil tale med energirådgiveren fra CS NVE. På energiens dag, der har jeg tænkt mig at prøve en energiøl. Og se det fulde program af energiens dag på tinghuset.org.